God aften. Jeg husker den nat. Den nat. Så tydeligt. Jeg sad i bilen. Vi havde 2 bag i. Jeg var klar til at rykke ind. Jeg bliver ringet op. Og hvad er det, der er sket? Sidespejl. Ja, ungdom. Ja, jeg havde også engang et kamera. Den taler, I vil høre i aften, er ikke i så høj en grad den amoralske punk-amøbe, som jeg havde med at gøre i de tidligere år. Jeg har udover det lovet hende, at jeg vil stille spørgsmål på primært engelsk i aften. Jeg håber, I vil få en behagelig aften i selskab af mig selv og de resterende karakterer, der figurerer i hendes arbejde. The last time I went to get my photos developed, I saw this beautiful picture of a girl on the beach, taken by a very good photographer who actually makes money. When do you think you'll start making some money? Why do you take pictures? Where do I come from? Were you ever afraid you were gonna end up just like me? Please tell me my story. Tell me my story. Tell me my story. The story of how I came about. The story of how I came about. The story of how I came about.